Ja! Drenge! 11 i en bil! 11 i bil, det er ny rekord! Tag de her ind, så er den så. Guinness rekord på. Ja, men pas, det skal gå til gruppen, det. Ja, det er. Den skal Guinness rekord på nu. Ja, det skal den sgu. Du så meget for det. De må jo tro, hvis Asina, op for musikken. bare kør. Der kommer bum. Hej. Hej. Hej med jer. Okay, Det folk kigger mest på det, Christian. Tager dig sikkert. ja, det er du sikkert. Hallo, find noget musik og skru op. Gå helt op. Helt op for lortet. Altså, Tina! Balkans partybus. Boom. Præcis. Reklame. Ja, det gør vi! Og skru op. Den er skrætter helt. Det er længe til. Jeg sidder pissegodt. Jeg har overkørt til Italien. Mathias, kig bagud. Den her gør vi. Mathias! I know you want it. I know you want it. A good girl. Så er der sgu derhjemme. Tyk lige en gang. You're the hottest bitch in space. I feel so lucky. Tag lige benene. Jeg er ude. Her, hold lige den her krølle. Nej, mobilen ligger der. Ja, vi kan se gutter. Kom, vi skal lige med det her. Nu er der heller flere i den bil.